Hallo til YouTube. I dag skal jeg spise noget ekstra hot salsa. Det er nok ikke lige så stærkt som det her halsbrand, men Victor han er nu også lidt mere chili menneske end mig. Ja, jeg kan ikke så godt lide chili, så det bliver lidt af en kamp for mig. Men lad os smage på det. 3, 2, Rolig. 1 og... Nej. 3, Kom. 2, Det er 1. ikke stærkt. Det smager godt, gør det? Det brænder stadig. Ligesom ved mig. Nå, men hvis I kunne lide de her to videoer med chili-konkurrencen, så husk at sub og I ved, abonnere til vores kanal og kommentere, hvis I synes, der er noget, hvis I har en negativ kommentar, så bare, hvad I synes, vi skal gøre bedre og sådan noget, så bare skriv det til dem. Men I skal ikke skrive sådan noget, Ikke sådan noget, hold kæft, det er noget. ja, det er noget lort og alt muligt. Ja. Men så bare hold jer væk, så har vi ikke brug for I det. hvert fald, vi håber, at I kunne lide den. får subs for det. For ellers så smider jeg simpelthen den her chili af helvede til. Så bliver jeg sgu nødt til at spise den hele, og det får jeg ikke godt det sammen med, så husk at, I ved, subscribe og... Ja, jeg håber jeg virkelig, I gør, ellers så... Så, hvad? Nå. Nå, men Vi ses. Vi ses. Bye bye. Hallo, ses.